Nicky Tim gør som mange andre drenge. De gør, hvad deres far gør. Nickys far er racerkører Kurt Tim, så Nicky giver konkurrenterne baghjul. Han har lige fået kørekort. Nicky Tim sidder ved rattet i bil nummer 16. Han træner på Padborg Park. Det her er den største biltype, han har kørt race i. Han har kørt på bane i årevis, men han har ikke kørt ret mange kilometer på en almindelig dansk landevej. I en pause under træningen fortalte han, at han først nu har fået kørekort. Det er kun et par måneder siden. Det var i april, ja. I dag er det første gang, Nicky Tim kører på Padborg Park. Han træner til løbet den 19. august i konkurrencen om mesterskabet for Danish Touring Car DTC. Han er nærmest kommet med på et afbud, fordi hans far Kurt Tim skal køre i udlandet. Jeg synes, Nicky har anbefalet sig selv, fordi Nicky han var dansk mester i Formel Ford sidste år, og så har han så kommet til udlandet og kører noget, der hedder Supercopper. Også med ret hurtige biler, og det klarer han eminent godt, må jeg nok sige, uden at pralle, men sådan. Lederen af Poulsen Motorsport i Flensborg anser den kun 18-årige Nicky Tim for at være et stort talent. Derfor skal han også have mulighed for at være med på Padborg Park. Han har vundet flere løb i Tyskland i år i Super C-cupen og gjort det rigtig godt, så det er rigtig flot. Nicky Tim har det seneste år kørt i Tyskland, hvor motorsporten ikke har så trange kår som her i landet. Han synes, det går rimelig godt. Jeg er nummer 3 i mesterskabet, så det er rigtig godt. Jamen, det er ikke sådan mere, end du egentlig havde regnet med? Jo, selvfølgelig. Man kører altid for at vinde, men man bliver ligesom nødt til det første gang, man kører på de baner dernede, så det er en stor udfordring. Det er jo noget helt andet end i forhold til hjemme. Du kan så se gangen her med 20 eller sådan noget. Det er noget af det samme, så vi kommer derhen af. Jeg tror, at Nicky han kan overraske nogen ved løbet hernede, så det bliver spændende. Du er måske ligefrem lidt stolt af den? Jeg er selvfølgelig stolt af den, så længe det går frem ham, men det er jo mig, det skal jo tage. Det skal tage slagene, når det går den anden vej, ikke også? Det er jo livets gang, jo. Og Nicky Tim siger, at man skal til udlandet for at tjene store penge i motorsport. Han regner ikke med at køre mere end 1 løb i Danmark.